Hej guys, og velkommen til eller tilbage til min kanal. Mit navn er Cecilia Demar, hvis du ikke kender mig i forvejen. Jeg er kemiingeniør med speciale i kosmetisk kemi. Og i dag der tænkte jeg, at jeg vil sætte mig ned og lave den ultimative guide til anti-aging hudpleje. Jeg ser nemlig rigtig, rigtig mange misforståelser og misinformation omkring hudpleje generelt. Og jeg ved, at anti-aging er en rigtig, rigtig stor del af mangens daglige hudplejerutine og deres ønske om at få en hud, som holder sig ung og sund så længe som muligt. Så i dag så tænkte jeg, at jeg vil give jer mine evidensbaserede råd til, hvad du bedst kan gøre for at holde din hud fin og jævn og sund så længe som overhovedet muligt. Jeg vil linke til alle mine kilder nede i beskrivelsesboksen, hvis nogen af jer har lyst til at læse nærmere. Jeg vil også lige komme med en disclaimer om, at jeg virkelig ikke bryder mig om ordet anti-age. Jeg synes, det er så negativt ladet, men fordi det ligesom er det udtryk, der bliver brugt i skønhedsbranchen generelt, og som jeg ved, at I også associerer til de emner, vi skal tale om i dag, så er det det, jeg har valgt at gå med. Men selvfølgelig, så skal man jo heller ikke være tvunget til at forsøge at holde sin hud så ungt udseende så længe som overhovedet muligt. Men du kommer også til at finde nogle generelle tips til at holde din hud sund i den her video, så det hele handler ikke kun om æstetik. I dag skal vi kun tale om hudplejeprodukter, det vil sige alt, hvad der hedder kosttilskud, behandlinger osv., forebyggende pleje, det bliver til en anden video. Så hvis der er nogle andre emner, I godt kunne tænke jer, at jeg skulle tage op her på kanalen, så må I skrive det i en kommentar. Jeg kommer til at diskutere et par produkter, men fokus bliver helt klart på selve kemien og biologien bag, hvad der sker i huden. De produkter, jeg kommer til at nævne, vil være på skærmen, og så vil de være linket i beskrivelsesboksen, hvis nogen af jer skulle have lyst til at se nærmere på dem. Og mens jeg lige har dig, så vil jeg også gerne bede dig om at like videoen, hvis du kunne lide, hvad du så i dag. Jeg har brugt utallige timer på at researche og scripte til den her video. Han har fundet nogle af mine gamle kemibøger frem, så jeg håber, at du kan lide den information, jeg får delt med dig i dag. Du må meget gerne, som sagt, like, kommentere på videoen, hvis du har noget, du vil dele med mig, eller dele den med dine venner og veninder, som du tænker også kunne have gavn af at se videoen. Men med det, lad os hoppe direkte ud i det. Du ser en Cecilia Demange-video, så selvfølgelig bliver det en lille smule nørdet i dag. Og før vi kan forstå, hvad der egentlig sker i huden, når den ellers, må vi først se på, hvordan huden er opbygget. Så lad os lige tale om det. Vi simplificerer det lidt i den her video, fordi det er ikke alt ved huden, der har interesse, når det kommer til anti-aging. Og igen simplificeret, så består huden af tre lag. Epidermis, som er det øverste hudlag, vi kalder det også overhuden. Dermis, som er sådan det mellemste lag, vi kalder det læderhuden på dansk. I don't know why. Og så subcutis eller hypodermis, som bliver kaldt underhuden. Og i forhold til anti-aging, så er det især epidermis og dermis, der er interesse. I epidermis er der endnu et lag, som også er interessant for os, og det er det, der hedder stratum corneum. Det er det aller øverste lag af huden, og det kalder vi også hornlaget på dansk. Stratum corneum består basically af keratinocytter, som er en celletype, der producerer keratin. Og det er det, der giver os vores ligesom vandafvisende og modstandsdygtige overflade, som jo er det, huden er. Huden er et beskyttende organ og ligesom immunforsvarets første forsvarsværk for selve kroppen og vores indre organer. Hos en ung person så ser vi generelt en tynd og jævn epidermis og en tyk og fyldig og bouncy dermis. Når vi ældes, så byttes det forhold en lille smule om. Huden bliver generelt tyndere med alderen, men vi ser faktisk, at epidermis ender med at være tykkere end dermis. Og det har rigtig, rigtig meget at skulle have sagt, især når det kommer til, hvor glødende vi opfatter huden. Et fun fact er, at huden jo er ret lysreflekterende, og jo tykkere, jo tættere et hornlag du ligesom har, jo sværere bliver det for lyset at trænge ned i huden, altså synlig lys, og bounce back fra de dybere hudlag. Så når vi ser en ung hud, som generelt er lidt mere glødende, så har det simpelthen noget at gøre med, at synlig lys, hvidt lys, ikke UV-lys, kan trænge dybere ned i huden og blive reflekteret derfra. Og det synes jeg er ret sjovt at tænke på i forhold til anti-aging, hvor vi tit taler om, at vi gerne vil have en glødende hud. Fordi en glødende hud minder os ubevidst om en ung hud. Hvis vi rykker videre til dermis, så er der generelt to proteiner, vi skal tale om her. To strukturgivende proteiner, kollagen og elastin, og du har sikkert hørt om dem begge to før. Kollagen er faktisk det strukturgivende protein, som vi har allermest af i hele kroppen, hvor 25% af strukturproteinerne i vores krop faktisk er kollagen. Og kollagen spiller en kæmpe rolle i huden, hvor det er det, der giver fylde og struktur til huden. Den anden store komponent er
interesse i dermis er elastin, og som du måske ikke hører på navnet, så har det noget med elasticitet at gøre. Og elastin er et andet strukturprotein, men det er elastisk. Og det betyder simpelthen, at det giver huden sin bevægelighed. At huden så at sige finder tilbage til sin oprindelige form, selvom vi skubber til den og strækker i den. Det er elastin, der står for det. Så når vi bliver ældre, og huden ligesom begynder at folde på sig selv, og der bliver dannet nogle dybere rynker, så er det fordi elastinen i huden også aftager med alderen. Som sagt, så falder produktionen af begge proteiner med alderen, og det er det, der fører til rigtig mange, især de strukturelle ændringer af huden. Okay, det var lidt kort om hudens opbygning, men skal vi ikke også tale om, hvad det egentlig er, der sker i huden, når den ældes? Fordi igen, hvis vi skal kunne sammensætte en hudplejerutine, der fungerer til os og vores individuelle behov, så må vi også forstå helt præcis, hvad det er, der sker i huden, når ældningsprocessen går i gang. I bund og grund, så kan vi dele ældningsprocessen op i indefrakommende og udefrakommende effekter. De indefrakommende effekter er i høj grad genetisk bestemte, men de har også noget at gøre for eksempel med din hormonbalance og mængden af frie radikaler, du har i kroppen, og hvor god din krop og din hud generelt er til at regenerere. Din krop fungerer simpelthen anderledes med alderen, og blandt andet så ved vi, at huden fra vi er 30 til 80 år bliver ca. 50% tyndere. Det er simpelthen bare noget, der sker naturligt med alderen. Det betyder også, at huden bliver lidt mere skrøbelig, den bliver mere følsom, og så er det her, vi begynder at se de dybe rynker formere sig. Udefrakommende alderspåvirkninger er sådan noget som soleksponering, forurening, hvilken hudpleje du bruger, men også din livsstil. De udefrakommende alderspåvirkninger viser sig som alderstegn, såsom igen dybe rynker, men også pigmentforandringer og ekstrem tørhed og en hud, der måske nærmest skaller og er meget følsom. Og det sker, fordi vi får en kompromitteret hudbarriere, hvilket gør, at der vil være mere det, vi kalder transepidermal water loss, som er, at vi mister vand fra huden til omgivelserne, fordi det simpelthen fordamper, fordi vi ikke har en hudbarriere, der formår at lukke fugten inde. For at give en idé om, hvor vigtig vores hudpleje faktisk er, så kan jeg fortælle, at 80% af de alderstegn, vi ser i en lys hud, kommer fra soleksponering. I en mørkere hud, som jo har naturligt et andet baseline-forsvar imod UV-stråling, der vil de største og de første alderspåvirkninger vise sig som pigmentforandringer. Så det er helt vildt, hvor meget de udefrakommende faktorer faktisk påvirker huden. Det gode ved de udefrakommende faktorer er altså, at de kan forebygges, de kan stoppes, og i visse tilfælde kan de endda tilbagerulles. Men det er også rigtig, rigtig vigtigt for mig at understrege her på kanalen, at træerne altså ikke vokser ind i himlen. Jeg synes, vi skal være realistiske omkring, hvad hudpleje kan, og hvad hudpleje ikke kan. Eksempelvis så oplever vi også, at huden begynder at hænge, når vi bliver ældre. Men det her har faktisk ikke som sådan noget med huden at gøre. Det har noget at gøre med faktorer, som ligger dybere end huden. For eksempel vores muskulatur, vores knogletæthed, men også vores fedtindhold under huden. Og det betyder også, at hudpleje altså ikke rigtig kan gøre noget ved en hud, der hænger. Så hvis du ser hudplejeprodukter, som lover dig, at de kan opstramme huden og få huden til at bounce tilbage til sin oprindelige tilstand, før man begynder at tabe knoglemasse, så kan du godt gå en stor bue uden om dem, fordi her er nu 2024, så findes der stadig ikke nogen hudplejeprodukter, der kan klare det. Hvis man vil komme hængende hud til liv, så skal der altså dybere indgreb til, og her snakker vi sådan noget som fillers, botox, kirurgi eller lavfrekvent strøm. Og det er alt sammen noget, som vi hører en anden video til. Jeg får tit en del spørgsmål om, hvornår man egentlig bør starte med anti-aging hudpleje. Og jeg kan fortælle, at huden ligesom peaker, når vi er 25-27 år. Det er her, vores kollagenproduktion er på det højeste, og så begynder det lige så stille at gå nedad derfra. Så jeg vil sige, at hvis man gerne vil vedligeholde den hud, man har lige omkring den her alder, jamen så er det der, du virkelig skal begynde at sætte ind med nogle af de strategier, vi skal diskutere lige om et øjeblik. Indtil da, så vil jeg anbefale, at fokus er på at få skabt nogle gode, sunde vaner omkring hudpleje, og så begynde at sætte ind efter en 27, 28, 29, 30 års alderen. Okay, så ud fra alt det, vi lige har lært om huden og dens aldringsproces, er det altså klart, at der er tre ting, vi rigtig gerne vil opnå ved vores anti-aging hudpleje. Og det første, det er selvfølgelig at forebygge, at yderligere alderstegn forekommer. Derefter, så vil vi rigtig gerne holde vores dermis tyk og fyldt det så længe som muligt og sørge for at opretholde en god og effektiv kollagenproduktion. Og til sidst så vil vi gerne opretholde en sund hudbarriere, sådan så huden vedligeholder sin fugtbalance så meget som overhovedet muligt og fremstår glødende og fin. Lad os starte med at tale om forebyggende pleje, og her kommer det nok ikke som en overraskelse, at jeg kommer til at nævne solbeskyttelse og solcreme. Som vi lærte lige før, så 80% af de alderstegn, vi ser i lys hud, kommer fra solen. Det er altså
overvældende, hvor stor effekt det har på, hvor ungdommelig vores hud er. Solbeskyttelse er essentielt i enhver hudplejerutine, ikke kun en anti-aging, og heller ikke kun af æstetiske årsager, men også i allerhøjeste grad af sundhedsmæssige årsager. Danmark er det land i verden, som har den højeste forekomst af hudkræft per indbygger. Vi ligger vitterligt og konkurrerer med meget, meget solrige nationer, såsom Australien og New Zealand. Og det er helt vanvittigt at tænke på, når vi har så få soltimer, som vi har herhjemme. Det betyder altså, at vi er ekstremt dårlige til at beskytte os mod den, trods alt lille mængde sol, vi har herhjemme. Og for mig så virker det bare fuldstændig vanvittigt, fordi vi har vitterligt et middel til at forebygge en kræftform. Hvorfor bruger vi den ikke? Og igen, også i forhold til anti-aging, der er solcreme selvfølgelig lige så vigtigt, så det er både æstetisk, men helt klart også vigtigt fra et sundhedssynspunkt. Jeg vil gå så langt som at sige, at hvis du investerer dine penge i diverse hudplejeprodukter og behandlinger, men du ikke bruger solcreme, så har du ikke en anti-age rutine, så er dine penge spildt. Du kommer aldrig nogensinde til at se de effekter, som produkterne lover, uanset hvor vedholdende du er, fordi solen vil nedbryde din hud langt hurtigere end produkterne, som du har investeret dine hårdt tjente penge i, kan nå at opbygge. Vi skal bruge solcreme, når UV-indekset er 3 eller over, og i Danmark så er det cirka fra april til september, så der er det solcreme hver dag. Når UV-indekset falder under 3, jamen, så kan man godt skippe solcremen, fordi effekterne vil være minimale på huden. Jeg vil også bare lige sige, at det gælder jo ikke for alle verdens lande. Så for eksempel, hvis du er ude at rejse i vinterhalvåret, hvis du er på skiferie for eksempel, så sørg for at tjekke UV-indekset i det land, du rejser til, så du er sikker på, om du skal bruge solcreme eller ej. Den range, jeg lige gav med, hvornår man skal bruge solcreme som tommelfingerregel, det gælder for Danmark. Men hvis man har lyst, så kan man selvfølgelig bruge solbeskyttelse hver dag, hele året rundt. Jeg plejer ikke at bruge solbeskyttelse fra, jeg har lyst til at sige, oktober frem til en marts. Der plejer jeg at skifte, fordi så sparer man de penge. Men det er bare virkelig, virkelig vigtigt for mig at understrege, at hvis du ikke har solbeskyttelse som en del af din anti-age-rutine, så har du ikke en anti-age-rutine. Jeg kommer til at lave en dedikeret video, hvor vi dykker ned i solcreme og alt, hvad det kan. Men for den her video er det bare vigtigt for mig at sige, at det er ikke så vigtigt, hvilken solcreme du lige vælger. Bare du vælger en fra et respektabelt mærke, som har ressourcerne til rent faktisk at få lavet en SPF-test. Undgå alt, hvad der lugter lidt af noget, der er mixet hjemme i folks køkkener. Ikke rigtigt, at det er lovligt at sælge i EU alligevel. Men meget, meget små brands, eller brands, som lægger så meget op, at naturligt dit og dat kan godt være lidt iffy, når det kommer til de her ting. Så jeg vil altid gå fra et veletableret, respektabelt mærke, som har nogle gode anmeldelser online. Og om du lige vælger en mineralsk solcreme eller en med et kemisk solfilter i, det er også fuldstændig lige meget. Vælg en solcreme, som du synes er lækker nok, til du har lyst til at bruge den hver dag i de rette mængder, og så har du en god solcreme. Personligt så kan jeg godt lide at bruge solcremer med kemiske solfiltre, fordi jeg synes, det er mere elegant på huden, de føles lettere på huden, og så kan jeg ikke lide det der hvide skær, som mineralske solcremer giver. Men nogle mennesker oplever lidt hudirritation, hvis de bruger nogle kemiske solfiltre, så der vil jeg anbefale, at man simpelthen eksperimenterer en lille smule og vælger det rigtige for en. Jeg har et par anbefalinger, jeg lige vil dele med jer i den her video. Jeg vil øvrigt anbefale, at man vælger SPF 30 eller derover. Og min første anbefaling er fra Kiehl's. Det her, det er altid verdens længste navn. Det her er deres Ultra Light Daily Defense Aqua Gel SPF 50. Det her er en virkelig, virkelig dejlig solcreme. Den er let og fin på huden. Det er som en gel. Så hvis man er sådan en, som døjer måske med lidt fedtet hud, eller ikke kan lide tunge produkter på huden, så er et produkt som det her helt fantastisk. Det har bredspektret beskyttelse, og så er det så let i konsistensen, at du sagtens kan bruge den mængde, du skal, for at opnå den rigtige beskyttelse. Hvis man leder efter noget, som er lidt mere prisvenligt, så synes jeg, at Nivea gør det helt vildt godt. De har en række forskellige solcremer i deres Luminous-serie, hvor de har en, blandt andet, som er en daily fluid, tror jeg, de kalder det, som igen er rigtig, rigtig let i konsistensen. Den har også en række andre hudpleje-ingredienser i sig, som her hjælper med at udjævne hudtonen. Så hvis det er et issue for dig, så kunne det her være en god solcreme for dig. De har også en virkelig god en, som hedder Shine Control, mener jeg, som er en matterende solcreme. Så til dig, som måske igen har en lidt mere fedtet hud, så kunne det her godt være en mulighed, fordi solfiltre har det med at være ret lysreflekterende på huden. Det er simpelthen bare sådan, jamen sådan de opfører sig. Og den her solcreme synes jeg i hvert fald er rigtig fin til at holde huden mat. Jeg har selv brugt den, når jeg har været på ferie, hvor i varmere lande, hvor min hud naturligt producerer lidt mere olie, og der fungerer den sindssygt godt. Den sidste solcreme, jeg vil anbefale, er fra La Roche-Posay. Den her er parfumefri, og den hedder Anthelios. Det er også en solfaktor 50
bredspektret beskyttelse. Det her er en sand klassiker inden for hudpleje og med god grund. Den er ekstremt let i konsistensen, og det er bare en møj lækker brugeroplevelse. Så hvis du leder efter noget parfumefrit, så vil det her være mit topvalg. Og igen, de er selvfølgelig linket nede i beskrivelsesboksen. Et fun fact, inden vi lige lukker det her kapitel om solcreme, er, at der faktisk findes et studie, som viser, at brug af solcreme kan stoppe og endda tilbagerulle alderstegn. Og det har noget at gøre med, at når din hud får et break fra UV-belysning, jamen så har den igen overskud til at regenerere sig selv. Okay, nu har vi styr på det grundlæggende ved at forebygge, at nye alderstegn opstår. Så lad os tale lidt om, hvad vi kan gøre for rent faktisk at booste kollagenproduktionen, som jo er nok det vigtigste, når det kommer til at holde huden fyldig, fast og fin. Og her skal vi tale om A-vitamin, som også kaldes retinol i hudpleje. Det falder ind under en stofgruppe, som hedder retinoider. Den dækker både over A-vitamin og forskellige A-vitamin-derivater og estre af A-vitamin. Nogle af de her retinoider er så kraftige, at de faktisk falder ind under at være medicin, og derfor så skal de udskrives af en læge. Du har sikkert hørt om tretinoin eller tretinoin, som nok er det mest kendte receptpligtige retinoid. Herhjemme så udskrives det mod akne, og de cremer, de indeholder også antibiotika. Læger udskriver det altså ikke som anti-age pleje, som de gør i rigtig mange andre lande, så det skal man være opmærksom på. Hvis man vil have det rene tretinoin herhjemme, så skal man gå igennem sin hudlæge og bede om at få specialfremstillet en recept, som ikke indeholder antibiotika. Jeg må indrømme, jeg synes, det er lidt fjollet, at vi ikke udskriver tretinoin på recept mod som anti-aging-middel. Jeg ved ikke, om det er, fordi vores sundhedssystem herhjemme ser lidt på kvinder, der går op i deres udseende som frivole eller fjollet, om det er sådan en kulturting. Det er en diskussion for en helt anden dag. I hvert fald så findes det receptpligtigt, men det er ikke rigtig noget, vi som sådan gør brug af herhjemme i Danmark. Det gode er, at der også findes en masse forskellige ikke-receptpligtige A-vitaminer, som du kan købe direkte i din nærmeste Matas magasin, eller hvor du nu lige kan lide at handle din hudpleje. Produkterne plejer at være meget gode til at markedsføre sig på at skrive A-vitamin direkte på labelet, men hvis du vil kigge lidt på ingredienserne, så skal du lede efter navne såsom retinol, branactive retinoid eller retinyl palmitat. Retinol er A-vitamin, og de andre er derivater eller estre af A-vitamin. De virker ikke lige så stærkt som tretinoin, men de er stadig super effektive i hudpleje og virkelig, virkelig velstuderet. Og det er derfor, jeg også fremhæver A-vitamin som the gold star ingredient, når det kommer til god anti-age hudpleje. Retinoider virker ved at stimulere kollagenproduktionen, det vil sige, at det sparker virkelig din hud i gear til at komme i gang med at producere noget mere kollagen, så din hud kan holde sig fyldig eller endda genvinde fylde, hvis den har tabt det. Igen, så er det en af de mest solide byggesten, man kan have i sin hudplejerutine. Det hjælper også mod andre ting, såsom udjævn hudtekstur, pigmentpletter, og mange oplever endda, at det også modvirker urenhud. Ulempen ved den her stofgruppe, det er, at det er så aktive, at de godt kan virke hudirriterende, så jeg vil altid anbefale, at man introducerer dem stille og roligt i sin hudplejerutine, hvis man ikke har prøvet dem før. Jeg vil altid gå efter en lav dosis til en start, og så kun bruge den måske en dag om ugen, og så trapper du stille og roligt op efter behov. Det kan være en 2-3-4 gange om ugen, når man vælger at bruge vitamin A om aftenen. Okay, mine anbefalinger til gode produkter i den her kategori er først og fremmest puderdåsernes A-serumer. Dansk hudpleje til en virkelig god pris, det er parfumefrit, og deres serum er lavet på Granactive Retinoid. De har den i 2 forskellige koncentrationer, så til dig, der lige er ved at starte ud med A-vitamin, og til dig, som måske har brugt det i noget tid, så en 2% og en 5% koncentration. Vælg, hvad der passer til dig. Jeg har prøvet deres 2%. Jeg har faktisk aldrig prøvet 5%, fordi jeg ikke synes, jeg har været i en aldersgruppe, hvor jeg har behøvet det, men det kommer jeg helt sikkert til at teste i fremtiden. Men jeg kan helt klart stå inden for, hvor godt et produkt det her er, og jeg har aldrig oplevet hudirritation, når jeg har brugt det. Et andet produkt, jeg synes er sindssygt godt, er fra Kiehl's, og det her det er deres Microdose Treatment. Det her indeholder retinol, og jeg mener, at vi er helt nede på 0,1% koncentration. Jeg husker nemlig, at det var det, de sagde til mig dengang produktet blev lanceret for nogle år siden. Jeg var med til produktlanceringen nemlig. Og jeg har testet det, og jeg har brugt det gennem mange omgange gennem årene, siden det blev lanceret. Og igen, altid med rigtig, rigtig gode effekter. Det er et mildt produkt, et virkelig godt sted at starte. Og hvis du er fan af Kiehl's, jamen så synes jeg, at det er et hammer lækkert produkt. Det har en meget elegant konsistens, som smelter ind i huden, og som føles utrolig behageligt. Igen, et virkelig godt starter serum. Leder du efter noget, som er lidt sådan for videre
vedkommende, så vil jeg anbefale, at du kigger hos Beauté Pacifique. De har en serie, der hedder Symphonique, som i allerhøjeste grad er bygget op om A-vitamin. Og især har de et natprodukt, som er spækket med 6 forskellige former for A-vitamin, som ligesom bliver frigivet langsomt. Det er faktisk lidt den samme teknologi, som Kiehl's bygger på. Det her, det er til dig, som allerede bruger A-vitamin, eller som har brug for en højere dosis. C-vitamin er nok den næsten mest studerede anti-age ingrediens efter vitamin A, så det synes jeg også, vi skulle tale om i dag. C-vitamin har en lidt anden virkning, men det er i virkeligheden en ekstrem multitasker. C-vitamin findes i rigtig mange forskellige former i kosmetik, og grunden til, at den gør det, er, at C-vitamin er en notorisk ustabil ingrediens, så kosmetikfirmaer forsker hele tiden i at finde den mest stabile form og formulere den på den bedst mulige måde. Men ofte så vil du se ascorbic acid eller L-ascorbic acid i dine produkter. Det er nok den mest almindelige forekommende. På dansk vil det være ascorbinsyre, og det er sådan den rene C-vitamin. C-vitamin er en virkelig, virkelig kraftig antioxidant, men den indgår faktisk også i kollagenproduktionen i huden, og derfor vil du også ofte se C-vitamin tilsat i kosttilskud, som claimer, at de kan hjælpe med kollagen i huden. Men det sjove er, at det faktisk er lidt samme virkningsmekanisme, vi kan få, når vi putter den på overfladisk på huden. Det er bestemt ikke tilfældet med langt de fleste ingredienser derude. For eksempel, hvis du kommer kollagen på huden, så virker det fugtighedsbevarende. Det er altså ikke sådan, at hvis du bare kommer kollagen på huden, så får du mere kollagen. Så vi kan ikke bare antage, at en ingrediens virker på den samme måde, når vi spiser den, til når vi kommer den på huden. Men lige præcis i vitamin C-tilfælde, så ser det faktisk ud til, at det er ret meget samme effekt. Plus det er virkelig smart at komme det på via din hudpleje, fordi kroppen jo kun optager den mængde C-vitamin, den har brug for. Det betyder, at hvis du tager et kosttilskud, og din krop i virkeligheden ikke har brug for mere C-vitamin, jamen så udskiller du bare resten via urinen, og så har dit kosttilskud pretty much været spild af penge. Men det problem løber man altså ikke ind i med hudpleje. Vitamin C, når du kommer det på huden, indgår i en række forskellige mekanismer. Blandt andet som sagt i kollagenproduktionen, hvor det hjælper med ligesom at danne et netværk mellem kollagenmolekylerne og få dem til at holde lidt bedre sammen. Der findes også 2 enzymer, som faktisk har behov for C-vitamin for overhovedet at kunne være med til produktionen af kollagen. Så C-vitamin er i virkeligheden en af byggestenene, der skal til, før vi kan syntetisere kollagen. Der er også et enkelt studie, som viser, at C-vitamin faktisk går ind og blokerer et enzym, som nedbryder kollagen. Så C-vitamin er noget, der virker på mange forskellige måder i huden, når det kommer til faktisk kollagenproduktion. Som jeg sagde lige før, så er C-vitamin lidt af en multitasker. Og hvad mener jeg med det? Jo, C-vitamin er blandt andet rigtig, rigtig, rigtig god til at modvirke pigmentforandringer. Og som vi ved, så er en af de alderstegn, vi tit ser i mere moden hud, jamen det er pigmentforandringer. For eksempel som konsekvens af solskade, men det kan også være melasma eller eksempelvis ar tilbage fra gamle bumser. Det hjælper C-vitamin altså også med at lysne op. Så generelt så hjælper det med at give en mere jævn og fin hudtone. Jeg sagde før, at C-vitamin er en antioxidant, men hvad betyder det lige for huden? Det betyder, at C-vitamin faktisk kan hjælpe med at beskytte mod sol. Ikke på samme måde som solcreme gør, når den blokerer eller absorberer UV-stråling, så C-vitamin kan altså ikke gå i stedet for din solpleje. Du skal bruge det sammen med, obviously. Men det kan, det er, at det kan neutralisere eller absorbere de frie radikaler, der skabes i huden, når UV-strålingen trænger ned i huden. Frie radikaler er basically nogle meget reaktive molekyler. Forestil dig et molekyl, der er blevet slået lidt i stykker, og så fiser det bare rundt og slår alt andet i stykker, det ligesom render ind i. En antioxidant kan absorbere en fri radikal, altså neutralisere den og sørge for, at den ikke laver mere skade, end hvad godt er. Så alt i alt så er C-vitamin en fantastisk ingrediens at have i sin hudplejerutine. Du kan sagtens bruge den i kombination med A-vitamin og niacinamid. 2 ting, jeg tit har hørt folk sige, at det kan man altså ikke bruge sammen. Igen vil jeg bare sige, at C-vitamin jo er en meget aktiv ingrediens, og igen betyder det også, at den kan virke lidt hudirriterende, så når du introducerer den i din hudpleje, vil jeg anbefale, at du gør det stille og roligt. Og du skal ikke bruge A- og C-vitamin på samme tid, det behøver du virkelig ikke. Jeg vil sige, at man for eksempel bruger A-vitaminen om aftenen og C-vitaminen om dagen, og det synes jeg giver rigtig god mening, fordi du vil jo gerne have den ekstra beskyttelse mod frie radikaler i løbet af dagen, så i min optik giver det god mening at bruge C-vitamin som en del af din morgenhudplejerutine. Som sagt, så er C-vitamin altså også notorisk ustabilt, og det kan miste sin effekt på sigt, og det gør det faktisk ret
hurtigt. Den proces kaldes oxidering. Og det sker, når C-vitamin bliver udsat for luft, for sollys og endda også for høje temperaturer. Derfor så vil du tit se et C-vitaminprodukt komme i en flaske, som er fuld farvet, som altså beskytter mod lys. En god tommelfingerregel det er, at hvis dit C-vitamin serum er blevet orange eller brunt, så er det oxideret, og så virker det altså ikke længere. Det begynder også at lugte en lille smule sjovt, så du vil lynhurtigt kunne se det. Så min anbefaling vil være, at hvis du køber et C-vitamin serum, så snart du har åbnet det, så er det der, du begynder at bruge det. Igen, introducer det stille og roligt til din hudplejerutine, men lad være med at åbne det, brug det en gang og lad det stå en måned, og så tage det frem igen. Nej, vær sikker på, at du har plads i din rutine til at bruge det kontinuerligt for at få det meste ud af din investering. Personligt så er C-vitamin en ingrediens, som min hud har det en lille smule svært med. Det er noget, som irriterer min hud forholdsvis meget. Jeg vil anbefale, at hvis man starter med C-vitamin, at man leder efter noget fra en 5-10% koncentration, og så kan du altid gå over, hvis du føler, at du har behov for det. Men her kommer lige et par produktanbefalinger. Det første er fra L'Oreal. Det er deres Revital Lift C-vitamin, som du kan se her. Så kommer det i en indpakning, som blokerer for lys. Den er ikke transparent overhovedet, der er ligesom fuldt dækkende maling hele vejen rundt. Det her er en C-vitamin på 12%. Den indeholder også salicylsyre, så det her er en ret potent cocktail. Det skal man altså lige være opmærksom på. Så hvis man bruger den her, så skal man virkelig passe på, at man ikke får overeksfolieret sin hud. Så vil jeg anbefale, at man virkelig holder igen med ansigtsskrub eller kemisk peeling. Når det så er sagt, så er det en effektiv kombination og et godt produkt. Et andet produkt, jeg virkelig kan anbefale også til dig, som skal til at starte ud med vitamin C, er Placers vitamin C booster. Det her er en 10% koncentration. Her i der finder du også en række forskellige supporterende ingredienser, som er rigtig fine til at give fugt til huden, så en lidt mere mild udgave af C-vitamin her. Og sidst men ikke mindst, så har jeg også en luksusudgave fra Elizabeth Arden, deres ceramidkapsler med vitamin C. Det gode ved den her er, det er, at alle kapslerne kommer jo individuelt lukket, så C-vitaminen kan holde sig fin og stabil så lang tid som overhovedet muligt, fordi det jo ikke vil være udsat for luft. Du åbner bare en enkelt kapsel hver gang, trykker produktet ud, og så bruger du det i ansigtet. Jeg vil anbefale ceramidkapslerne her til folk, som måske er lidt mere op i årene. Folk, som har brug for et ordentligt fugt og fedtboost til deres hud, og det er der ceramiderne går ind og spiller en rigtig, rigtig god rolle. Så det her vil jeg sige, det er til dig, som måske er 50+, der har det her et fantastisk godt produkt. Skal vi ikke tale lidt om, hvad vi kan gøre ved det faktum, at huden bliver lidt mere skrøbelig, mangler glød og får sværere ved at eksfoliere sig selv, når man bliver ældre? Det betyder, at en tynd hud, som er meget op i årene, skal helt klart undgå alt, hvad der virker sådan voldsomt skrubbende på huden. Så undgå scrubs med sådan fysiske skrubbekorn, eller meget krasse ansigtsbørster, eller meget krasse vaskeklude eksempelvis. Jeg vil anbefale, at man vælger en kemisk eksfoliering, og det vil jeg anbefale af flere forskellige årsager. Jeg har brugt kemisk eksfoliering, så længe jeg overhovedet kan huske. Jeg fandt meget hurtigt ud af, at de fysiske scrubs irriterede min hud helt vildt meget, ødelagde min hudbarriere. Jeg vil også våge den påstand, at det er tilfældet for de fleste andre mennesker. Vi har nemlig lidt en tendens til at få trykket lidt for hårdt, når vi sådan skal skrubbe vores hud, når vi rigtig har nogle fysiske skrubbekorn. Så jeg foretrækker helt klart en kemisk peeling. Når vi taler kemisk peeling, så findes der en række forskellige syre, som er dem, der piler kemisk. Du kan også få enzymer, men jeg vil vælge at fokusere på syre her, fordi de er nemmere tilgængelige, og jeg synes, de er nemmere at bruge. Så findes der en række forskellige syre, man kan bruge til at eksfoliere sin hud med, men sådan de to hovedkategorier er AHA, alpha hydroxy acids, og BHA, beta hydroxy acids. Jeg kommer til at vælge at fokusere på AHA i en anti-age sammenhæng, fordi det er dem, der har de bedste effekter, hvor især glykolsyre fremstår som stjernen. AHA er stjernen, fordi det kan rigtig, rigtig mange ting. Selvfølgelig kan det eksfoliere huden og fjerne overskydende døde hudceller, men det hjælper altså også mod pigmentforandringer i huden, mod ujævn hudtekstur, og det kan endda hjælpe med at booste cellefornyelsen og øge kollagenen i huden. Som vi talte om i starten af videoen, så bliver hornlaget eller stratum corneum tykkere og tykkere med alderen. Og det sker, fordi huden får sværere ved at eksfoliere sig selv. Det betyder, at den bliver mere mat og trist at se på, og måske endda begynder at skalle og være rigtig tør. Og her kan den godt have brug for en hjælpende hånd, og det er her, man vælger AHA. Man skal bare være opmærksom på, at inden man kaster sig ud i kemisk eksfoliering, at AHA og BHA for den sags skyld altså gør huden fotosensitiv. Det betyder, at den gør den mere følsom over for solen.
Så hvis man vælger at eksfoliere kemisk, så er det helt ekstremt vigtigt, at man har sine gode solplejevaner på ryggrad. Igen vil jeg anbefale, at man starter med produkter, som har lave koncentrationer af glykolsyre eller your AHA of choice. Hvis jeg skal komme med en anbefaling til en god og mild en, som jeg selv startede med, dengang jeg startede med at begynde at syrepille min hud, så var det Pixi's Glow Tonic. Det her er et produkt, som jeg synes ligger til en rimelig pris, det er nemt at få fat i, og så er koncentrationen på 5%, så i min optik et rigtig godt sted at starte. Derudover så synes jeg, at The Ordinary's Glycolic Toning Solution er et godt bud. Den er parfumefri og igen virkelig rimelig i pris. Det er så en 7% opløsning, så lige et step up fra Pixi. Derudover så synes jeg også, at puderdåsernes AHA peeling gør det rigtig, rigtig godt. Det her det er lidt mere som et serum, så jeg vil anbefale det her til dig, som måske har en lidt tørre hud, som rigtig godt kan lide nogle federe produkter, og du kan lægge lag på lag og så få nogle ekstra fugtgivende boost også. Det er der ikke rigtigt i de to andre. Det er mere bare forestil dig nærmest en vand med lidt lav pH-værdi i, hvorimod puderdåsernes, der er noget andet konsistens, som også hjælper med at fugte huden, så vel alt efter, hvad du har behov for. Et andet meget, meget almindeligt alderstegn er pigmentpletter, og vi har lidt talt om det i forbindelse med C-vitamin og A-vitamin, som begge to aktivt arbejder mod pigmentpletter. Der er bare nogens hud, som virkelig ikke bryder sig om de to ingredienser, så jeg vil bare lige nævne et par andre, du kan se efter, hvis din hud virkelig ikke er glad for A-vitamin og C-vitamin. For det første kan du kigge efter niacinamid, som er en ingrediens, der virkelig effektivt arbejder mod pigmentforandringer, men det er også en ingrediens, som er rigtig god til en følsom hud. Du kan også kigge efter lakridsekstrakt, som også har antiinflammatoriske effekter. Der er meget lovende forskning på området, men i min optik så kræver det en lille smule mere forskning for virkelig at fastslå, hvor effektivt lakridsekstrakt i virkeligheden er. Men hvis der sidder nogen derude, som tænker, det lyder dejligt og naturligt, det tager jeg. By all means, go for it. Der findes en ingrediens, som hedder azelaic acid, eller azelinsyre, som er en god og mild syreeksfoliering, som også hjælper mod pigmentpletter, og den er især rigtig god til en uren hud. Og til sidst vil jeg nævne en ingrediens, der hedder arbutin. Arbutin minder rigtig, rigtig meget om hydroquinon. Og hydroquinon, eller hydroquinone, som du måske allerede har stødt på i hudplejesammenhæng, er en af de mest effektive ingredienser mod pigmentforandringer. I EU så er det ikke lovligt at komme hydroquinon i kosmetikprodukter, igen fordi det er klassificeret som medicin, men faktisk så omdannes arbutin til hydroquinon i huden, så der er mange af de samme mekanismer i spil her. Jeg vil også bare lige komme med den information, at de her ingredienser, jeg har nævnt mod pigmentforandringer i den her video, de fungerer altså kun på sådan lidt mere overfladiske pigmentforandringer. Hvis du har noget, der ligger rigtig dybt i huden, så skal du have gang i en kemisk peeling hos en klinik eller for eksempel en laserbehandling. Den sidste ingrediensgruppe, jeg lige vil tale om i den her video, er peptider. Og peptider er sådan fragmenter af proteiner. Så teoretisk giver det mening at komme peptider i hudpleje, fordi de jo ligesom er byggestenene til nogle af de proteiner, vi har i huden. Og der sker der også rigtig, rigtig meget inden for peptidforskning og peptider i hudpleje lige pt. Mange af peptiderne fungerer som signalstoffer og signalerer, at der skal produceres mere af et givent protein, eksempelvis kollagen. Jeg har siddet og kigget lidt på forskning og på studierne på området. Der foreligger ikke helt vildt meget højkvalitetsforskning på enkelte peptider. Ofte så er de her studier udført af virksomheder, som fremstiller peptiderne, og derfor så skal man også tage dem med et rigtig stort gran salt, fordi de har jo selvfølgelig en interesse i, at resultaterne skal fremstå så positive som overhovedet muligt. Men jeg har fundet et uafhængigt studie, som kiggede på en masse peptider, og som kom frem til, at mange af dem har virkelig gode effekter i huden og kan virke anti-aging. Så jeg vil anbefale peptider til dig, som måske har en hud, der er lidt for følsom til at bruge A-vitamin eller bruge C-vitamin. Det er også rigtig godt til dig, som har en lidt tørre hud, eller til dig, som stadig er ret ung, og som tænker, ej, jeg synes, det er for voldsomt at gå i gang med A-vitamin allerede. Det har jeg ikke brug for. Og som sagt, så ved vi også om peptider, at de er rigtig gode til at vedligeholde en sund hudbarriere og et sundt fugtniveau i huden. Det sidste, jeg lige vil tale om i den her video, inden jeg giver mit bud på, hvordan en anti-aging hudplejerutine kunne se ud, er vigtigheden af fugtgivende ingredienser. Fugtgivende ingredienser findes som standard i langt de fleste produkter, vi køber. Når du går ned og køber en ansigtscreme, uanset hvad den lover at arbejde på, så vil der altid være fugtighedsbevarende ingredienser i. Fordi det er det, der får huden til at føles behagelig og sige sådan, det får produkter til at føles rart at bruge. Så det vil i forvejen være i langt de fleste af dine produkter. Jeg vil bare lige understrege vigtigheden af, at man sørger for at modvirke dehydrering og tørhed i huden
med alderen. Fordi som sagt, så bliver huden altså tyndere. Vores transepidermal water loss tager til, så at sige. Og nogle af de fugtgivende ingredienser, eller fugtighedsbevarende ingredienser, man kan kigge efter, er hyaluronsyre, som jo er meget hyped i de her år. Men også noget som glycerin eller pantenol er rigtig, rigtig fine fugtbevarende ingredienser. Det behøver ikke være dyrt, det behøver ikke være fancy. Men man skal bare vide, at rigtig mange af de små, fine rynker, man sådan kan se i overfladen af sin hud, mange af dem har faktisk noget med dehydrering at gøre. Så en god fugtpleje vil kunne fjerne instantly rigtig mange af de små, fine aldersrynker, vi tror, vi har. Ofte så er det ikke aldersrynker, så er det i virkeligheden bare dehydrering. Så bare lige at slå et slag for, at det er vigtigt at få nok fugt i sin pleje. Jeg har fået et par virkelig gode spørgsmål omkring anti-aging, når man er gravid eller når man ammer. Og det er noget, jeg gerne vil dykke ned i, fordi det jo er en vigtig, men også meget sårbar periode i ens liv. Jeg har fundet et studie, som har kortlagt en række forskellige ingredienser og deres absorption i blodet og i kroppen. Og de har så konkluderet, hvilke ingredienser man kan bruge som gravid og hvilke man skal undgå. Og den rigtig gode nyhed er, at du behøver faktisk ikke være særlig bange, fordi der er meget, meget få ingredienser, du i virkeligheden bør undgå som gravid. Jeg vil anbefale, at du undgår A-vitamin som det første, og det tror jeg mange gravide ved i forvejen. Man undgår A-vitamin, når du er gravid og når du ammer. Derudover så skal man også undgå hydrokinon, men som vi lige har talt om, så er det ikke lovligt at komme hydrokinon i kosmetikprodukter i EU. Men som vi også har talt om, hvis du bruger for eksempel arbutin til at udvæske pigmentforandringer, så vil jeg også stoppe med det, hvis du er gravid, fordi det er jo omdannes til hydrokinon i huden. Så A-vitamin og arbutin vil jeg undgå som gravid og som ammende. Men ellers, så burde du være good to go. Jeg lægger som sagt det studie nede i beskrivelsesboksen, hvis du har lyst til at tage et nærmere kig på det. Men jeg vil også bare lige sige, at som sagt, så er graviditet jo en meget sårbar periode i en kvindes liv. Og der er rigtig meget uetisk markedsføring derude, ser jeg fra min synsvinkel mod gravide, som prøver at skræmme dem for at bruge det ene og det andet og det tredje. Så må du ikke bruge parabener, så må du ikke bruge ditten, så må du ikke bruge dutten, så må du ikke bruge datten. Ingredienser, som er fine, velunderbygget og well-researched, som du sagtens kan bruge alligevel. Og ofte så vil firmaer forsøge at presse dig til at bruge noget naturligt, kun med eteriske olier, eller et eller andet helt vildt dyrt produkt, som de er interesseret i at sælge dig. Jeg synes, det er uetisk markedsføring, og jeg vil også bare sige, at lad være med at lade dig presse den slags. Du kan roligt gå ud og bruge langt de fleste produkter, du har brugt hidtil, så længe du lige undgår de to, som jeg har nævnt for dig før. Jeg vil også sige, at der sker jo mange hormonelle forandringer med huden, når man er gravid, og derfor kan det også være, at du begynder at reagere anderledes på produkter. Måske at du begynder at opleve hudirritation over for ingredienser, du ikke oplevede hudirritation over for før. Men der vil jeg selvfølgelig bare sige, så tag det ud af din rutine. Hvis jeg skulle give et godt tip til gravide, så vil jeg fokusere på at få eksfolieret huden ordentligt, og så vil jeg bruge peptider i min hudplejerutine som min anti-aging agent under graviditet og under amning, fordi det er nogle lidt mere milde ingredienser, som der heller ikke er nogen problem med stor absorption af overhovedet, og selvfølgelig at man vedholder at bruge sin solpleje. Alright, og alt det her nørderi har selvfølgelig ledt op til, hvordan skal vi så sammensætte den viden, vi har til en konkret hudplejerutine, og her er min anbefalinger. Om morgenen så vil jeg starte med en mild ansigtsrens, og derefter følge det op med et C-vitamin produkt. Så vil jeg komme en solbeskyttelse på. Du kan vælge at komme en dagcreme og så en solbeskyttelse på, eller du kan vælge at bruge din solbeskyttelse som en dagcreme også, hvis den tillader det. Det kommer lidt an på, hvilken solcreme du vælger. For eksempel, hvis jeg skulle vælge at bruge sådan noget som Anthelios, som jeg anbefalede før, så vil jeg bruge en dedikeret ansigtscreme indenunder, fordi jeg synes personligt ikke, at Anthelios giver nok fugt til at kunne fungere alene, men det er op til dig og din egen hud. Om aftenen igen, man fjerner dagen med en god og mild ansigtsrens, og derefter så vil jeg enten eksfoliere med en syrepeeling eller gå ind med en A-vitamin. Det kan du gøre på skiftende dage. Du kan også tage dage, hvor du ikke gør noget ved din hud, hvor du måske bare kommer en lidt olie på, eller lidt niacinamid, en beroligende ingrediens, eller bare hopper straight til din fugtgivende creme om aftenen. Du behøver ikke en dedikeret natcreme. Der er ikke noget, der hedder ingredienser, som kun virker om natten. Der er nogle ingredienser, som selvfølgelig kan gøre huden lidt mere følsom over for solen, såsom syrepeelinger, så det giver god mening at bruge dem om aftenen. Men bare vælg en dejlig ansigtscreme, du synes godt om, måske med nogle ingredienser, som du synes er spændende. Det kan være, du har lyst til at toppe op med nogle peptider, eller du bare gerne vil have noget, der stille og roligt fugter med noget hyaluronsyre. Og så husk, at vedholdenhed virkelig betyder noget. Hvis du går i gang med en hudplejerutine og begynder at bruge A-vitamin, men der så går 3 måneder til, at du bruger det igen, så kommer du altså
ikke til at se nogen forandringer i huden. Så det er sindssygt vigtigt, at en god hudplejerutine også bliver bygget op med en god vane. Og det er derfor, jeg altid vil argumentere for, at man bare skal holde den så simpel som overhovedet muligt. Man behøver ikke en 10-trins hudplejerutine overhovedet, og slet ikke for, at den skal være effektiv. Og jeg tror på, at jo færre produkter du bruger, jo mindre er risikoen for, at der opstår hudirritation. Det er bedre for din pengepunkt, det er bedre for miljøet, og det er helt klart nemmere for dig at vedligeholde, end at du skal igennem sådan et helt ritual hver aften. Og så husk, at solbeskyttelse er grundstenen i enhver god anti-aging hudplejerutine og enhver hudplejerutine generelt. Jeg håber virkelig, at I synes om den her video. Jeg ved godt, den var rigtig, rigtig, rigtig lang, men der var så mange forskellige informationer, jeg gerne ville have med til jer i dag. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber virkelig, at I fik noget ud af den, og så ses vi i min næste. Hej!